Godt. Jeg skal da ikke gå så højt op i, bror. Jeg punkterer. Ja, jeg punkterer. Chefen, jeg lægger ikke navn til den forretning. Den er beskidt. Den slags kan man ikke røre ved. Hvor fanden blev du af? Jeg punkterer. Igen. Kom her, frøken Askus. Undskyld, herr Albrechtsmand. Det kursus begynder i morgen aften. Må jeg så have lov til at... Jeg har ikke tid nu. Han har selv tilbudt mig det kursus. Det er han jo ikke. Han har jo altid været så flink. Vent til de har været her lige så længe, som jeg har. Du, Lis. Se her. Og det skulle vi lade gå fra os. Aldrig i evighed. Det reneste idioti. For hans fine fornemmelses skyld. Nej. Så, nu er den forretning vores. Jeg tager ikke imod ordre af sådan en herre. Her er det mig, der bestemmer. Han var sgu ikke så høj i kasketten, da jeg på 8 år siden gav ham noget at bestille. Der var det mit navn, der betød noget i banken. Jeg kan klare mig uden ham. Han er en meget fin tekniker. Ja, det er der andre, der... Og en meget fint menneske. Fin, fin. Begynder du nu også? Selvom jeg ikke er student, så... Hvor du dog har forandret dig i de 8 år, vi har kendt hinanden. Du kan slet ikke være bekendt at gøre den slags forretninger. Du kan tro, det hævner sig senere. Hvad man har tjent, har man tjent. Og humle går af gammeldags. Slip ham ikke, det er dumt. Og lad så det brev ligge der til morgen og sov på det. Ikke, om man så kom kravlende på alle fire. Gør det. Kan vi nu heller ikke få oksesteg? Jamen, vi skal jo da have noget at spise. Nej, jamen, så tager fiskeboller eller kaninragu. Eller hvad katten de vil, Astrid. Jamen, jeg skal da nok finde på noget. Som jeg skulle rive hovedet af slagteren. Det skal nok blive pænt for Humlegård. Ja, ja, det er godt, lille Astrid. Ja, tak. Lille Ove, du er alt for gammel deres. Og du er aldeles ikke i stand til at forlade Albrechtsen uden varsel. Du kommer til at betale guvever mad i boet, hvis du bryder jeres overenskomst. Hvor i alverden skal vi tage pengene fra til det? Altså, det tror jeg nu ikke, Albrechtsen vil benytte sig af. Han? Ikke over for mig. Albrechtsen, den altældrende, du er og bliver naiv, Ove. Han flår dig. Men hvis du bliver hos ham, kan du måske få ham til at holde sig i skindet. Navnet Humlegård, min fars uplettede navn. Ah, visse vasse, din far var et får. Er den forretning så beskidt, Ove? Vi skal jo da leve. Min selvagtelse forbyder mig.